Mit navn, det er Steffen Troelsen, og jeg skal guide jer gennem matematikkens verden. I dag der skal vi snakke om planets parameterfremstilling. Ja, så jeg tror, at vi starter lige ud, og så vil jeg lige... Det første, jeg vil gøre, det er at tegne et skitseret plan her. Okay. I det plan, der har jeg fået givet et punkt. Tilfældigt punkt her. Så vi kan se det. Der. Og det punkt, det kalder jeg for OK0, fordi det er O, det står for O, og det er, ja, det er planens nulpunkt. I mit plan, der vil jeg godt finde mit punkt her. Det kan være for det. Og det er det punkt, jeg godt kan finde i min plan. For at finde det her punkt, der vil jeg bruge nogle vægte, eller retningsvektorer. Og dem kalder jeg for R1 og R2. Og det er så for at finde mit punkt, det der lige er med de her retningsvektorer, det er, at de kan i princippet blive uendelig lange. I hver sin retning, både plus og minus. Og så hvis nu jeg prøver jeg lige at snakke lidt i de her værdier. Det er jo reelt, fordi det er uendelig lange, så det lige for at give et billede af, hvordan det ser ud. Og det samme, det vil jeg gøre på, jeg vil give det samme retningsvektor på mit punkt P. Og det skal så være i samme retning, som nu starter jeg med min samme retning som min R1 her. Og det samme gør jeg med den retning på min R2. Ja. Og så har jeg fået lavet et lille parallelogram her. Og nu vil jeg så opstille den formel, jeg vil bruge. Og først så skal jeg lige tegne min stedvektor. Og det er sådan set den, jeg skal bruge for at finde mit punkt P. Det er en direkte vektor, der går fra mit punkt OP0 til mit punkt P. Og det er den, jeg vil bruge til at finde punkt P. Og den kan være for POP. Hvad det kan være her. POP. Ja. Det er lidt sammenstået med det. Ja, og så vil jeg opstille den formel, jeg skal bruge til at finde det. Og den hedder O. Ja, det skal også til P her. Det hedder punkt op, det er det, jeg finde. Så jeg gør det sådan. P, det er det, jeg finde. Det er 0 plus. Fuck, det er godt til. Det er det, det er 1 plus T. Sådan her. Det der formel jeg bruger, altså P, altså mit punkt heroppe, det er lige OP0 plus S gange med R, eller R1 plus T gange med R2. Ja, og det der så er med de her S og T,
det er de gange, jeg skal bruge længden på de her vektorer, de her retningsvektorer, for at komme hen til mit punkt P. Og så vi starter med R1 heroppe, så ser det ud som om, at for at nå det stykke her, der skal vi kun bruge 1. Så i stedet for S her, der skal der stå 1. Så sætter jeg 1 i min funktion, fordi det er 1 gange R1. Og her er 2, der ser det ud som om, R2, der ser det ud som om, jeg skal bruge 2 gange en R2. Så der sætter jeg 2 ind i stedet for med T. Så det er 2 gange R2. Ja. Og så får jeg sådan set et punkt P, som jeg vil finde i Ja. Hej med jer. Jeg hedder Steffen Nielsen, og jeg har lige fået en forklaring på planets parameterfremstilling, og nu vil jeg så give jer et eksempel på, hvordan man laver udregninger på planen. Og vi kan lige starte med at skrive den formel op, som Steffen gav os. Det var OP er lige med auxiliære vektorer, det der er en retningsvektor, og så bedre, er lige med OP0 plus S gange R1 plus T gange R2 UT. Det er altså, hvordan man laver, og det er planets parameterfremstilling, og hvordan man finder et vilkårligt punkt derinde. Så lad os starte med en opgave. Lad os sige, at vi har punkterne. Vi har 3 punkter i et plan. A, som er 1, 2, 3. B, som er 4, 5, 6. Og C, som er 7, 8, 9. Og de her tal, de er totalt tilfældigt udvalgt. Så vi starter bare med at sige, at i vores formel skal vi bruge 2 retningsvektorer, altså R1 og R2, og vi skal bruge et nulpunkt, altså OP0, som går fra OU, som er 0,0, altså planets nulpunkt, til P. Og da vi har i forvejen har 3 punkter i planen, altså A, B, C, jamen så må vi også kunne fremstille 2 retningsvektorer og finde det ene punkt. Så lad os nu sige, at vi starter med A. Jamen fra A til B, der er jo en retningsvektor. Så der har vi vores første. Jamen så kan vi også sige fra A til C, så har vi altså 2 retningsvektorer, der hedder A, C og A, B. Og hvordan udregner vi så dem? Jamen det er jo klart nok, det har jeg højst sandsynligt prøvet før. Så vi siger A, B er lige med 1, 2, 3, minus 4, 5, 6. Og det bliver altså lige med minus 3, minus 3 og minus 3. Hold op med den udregning. Så der har vi vores første retningsvektorer. Og nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan tegne den næste. Den kan være lige her. Nu gør jeg den også lidt kortere. Jeg laver ikke mellemregningen med. A, C er lige med. Og lad os så se. Minus 6. Minus 6. Og minus 6. Det er ligesom mit privatliv. Godt så. Så har vi altså 2 retningsvektorer, og nu vil jeg lige lave en ny side, og så skriver jeg dem op igen på den næste. Så vi havde altså A, B. Lige med minus 3. Og A, C. Det vil jeg tegne. Minus 6, minus 6 og minus 6.
Vi har altså nu 2 retningsvektorer, så det sidste vi mangler, det er altså vores punkt i planen, altså OP0. Og det kan lige så godt være punkt A. Og punkt A, det var 1, 2, 3. Så nu kan jeg altså ved hjælp af de her 3 2 retningsvektorer og punktet udregne det nye punkt. Så vi siger O, P er lige med 1, 2, 3 plus S gange minus 3 plus T gange minus 6 plus 6 plus 6. Og som Steffen fortalte, så S og T, det er nogle man ganger på alt efter hvor meget eller hvor stor vektoren skal være. Skal den være dobbelt så lang eller dobbelt så kort? Nu er det jo lidt svært at sige, men da S og T det er 2 justerbare variabler, der kan fortsætte ud i det uendelige, så kan jeg selv bestemme nogle tal. Så det kunne fx være 1, og det kunne være 2. Jamen fint nok. Den gang jeg ind, og det vil sige 1 gange 1, det er minus 1, og 1 gange minus 3, det er minus 3 igen. Så det her det forsvinder, kan vi lige så godt sige, i stedet for at jeg skal tegne en ny form. Og herover, jamen der bliver det så til minus 12 i hvert led. Og det skal jeg så lægge sammen. Så minus 3 plus minus 12, det er minus 15. Og det trækker jeg så fra i led, der hedder 1, 2, 3, minus 15, minus 15, minus 15, lige med minus 14, minus 13 og minus 12. Så her er altså min retningsvektor 0, P. Ja, det var så med udregninger på parameterfremstilling, linjen, eller også planets parameterfremstilling.